Dansk Farsi, 6 blandede sætninger, video 12, repetition. Hvornår tager du afsted? Hvornår tager du afsted? Hvornår blev han født? Hvornår blev han født? Fortæl mig, hvornår jeg skal starte. Fortæl mig, hvornår jeg skal starte. Hvor spændende. Hvor spændende. Hvor højt er dette bjerg? Hvor højt er dette bjerg? Hvor meget har du brug for? Hvor meget har du brug for? Det er nok. Det er nok. Det er sjovt. Det er sjovt. Det er ikke vigtigt. Det er ikke vigtigt. Lad være med at sige det. Lad være med at sige det. Det hus er mit. Det hus er mit. Hvem skrev det brev? Hvem skrev det brev? Han har en stor familie. Han har en stor familie. Maden er klar. Maden er klar. Jeg vil have noget koldt at drikke. Jeg vil have noget koldt at drikke. Dette er deres hus. Dette er deres hus. Hun fandt min cykel. Hun fandt min cykel. I kan bruge denne bil. I kan bruge denne bil. Lad os gå hjem. Lad os gå hjem. Fortæl os om din plan. Fortæl os om din plan. Hvorfor hjælper vi dem? Hvorfor hjælper vi dem? Jeg er enig med hende. Jeg er enig med hende. Hvad skete der med ham? Hvad skete der med ham? Er der nogen, der kender ham? Er der nogen, der kender ham? Er dine hænder rene? Er dine hænder rene? Jeg så ham gøre værelset rent. Jeg så ham gøre værelset rent. Jeg vil gøre køkkenet rent senere. Jeg vil gøre køkkenet rent senere. Hvilken farve kan du lide? Hvilken farve kan du lide? Hvilken avis foretrækker du? Hvilken avis foretrækker du? Jeg kan ikke svare på dit spørgsmål. Jeg kan ikke svare på dit spørgsmål. Hvornår tager du afsted? Hvornår blev han født? Fortæl mig, hvornår jeg skal starte. Hvor spændende. Hvor højt er dette bjerg? Hvor meget har du brug for? Det er nok. Det er sjovt. Det er ikke vigtigt. Lad være med at sige det. Det hus er mit. Hvem skrev det brev? Han har en stor familie. Maden er klar. Jeg vil have noget koldt at drikke.
Dette er deres hus. Hun fandt min cykel. I kan bruge denne bil. Lad os gå hjem. Fortæl os om din plan. Hvorfor hjælper vi dem? Jeg er enig med hende. Hvad skete der med ham? Er der nogen, der kender ham? Er dine hænder rene? Jeg så ham gøre værelset rent. Jeg vil gøre køkkenet rent senere. Hvilken farve kan du lide? Hvilken avis foretrækker du? Jeg kan ikke svare på dit spørgsmål.